aften alle sammen. God aften. Og velkommen til dronningens nytårskur. Jeg er Tavs Nyord, og det er min medvært. Crocodile Dundee. Baby! Vi er samlet i en Axel House. Vi har jo en stor aften i aften. Det har vi. Det er en rigtig stor aften. Det har vi. En brændende aften. Den bliver kampfuld og bangfuld. Simpelthen. Get den comeback. Ja, og vi skal ud og snakke med vores reporter, Lotte Langfinger, som har været så heldig at finde nogle af de der... En bang out. Ja, Kvinde. meget. Bang. Meget. Og hun har fanget nogle af de prominente gæster. Ud til dig, Lotte. Velkommen. Vi skal ud og interviewe nogle kendiser til det her dronningens nytårskur. Ja. Og først så prøver vi at fange den gode Gustav. Så vi skal lige følge mig her. Velkommen, skat. No. Nå, god aften, Gustav. Ja, okay, hvis der er mig, så vil jeg gerne være med. Ja, jeg vil bare høre først og fremmest, hvilken foundation har du på i dagens anledning? Det er den dyre for MAC. Oh yes, darling. Det kan jeg rigtig godt høre. Er du single for tiden? Er jeg single? Skat? Prøv at Gustav, han er altid single. Hvis jeg finder med en flot fyr, ikke også? Hvis jeg får det sat så ofte. Men må jeg lige have en ting, hvem har du så i sigte i aften? Hvem har jeg været? Hvem har du i sigte i aften? Hvem skal have en tur med Gustavs... Jeg går meget op i mig selv. Og så er den her. Ja, okay. Får du, eller giver du? Det er et interessant spørgsmål, jo. Ja, du bare snakke. Velkommen tilbage. Vi har Linse, Karoline og Kim K. i studiet i dag. Og jeg vil først lige frem til at høre, hvordan går det med brysterne, Linse? Altså, nu har jeg jo lige fået fyldt dem op igen. Fordi de begyndte sgu at være en lille smule bøvlet med det hele, ikke? Og altså, den første operation er fuldstændig færdig, og ryggen, og jeg kunne slet ikke være sammen med sød lille Mius her, altså. Og jeg har faktisk lige fået dem med nu, fordi at jeg er jo, som desværre ikke særlig mange ved, faktisk uddannet konditor, og jeg er jo lige blevet udtaget som værende den nye dommer for den store bagdis, og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Jeg har slået markeringsvagt ned, jeg slår fandme også dig ned, hvis det skal være. Ja, det var da dejligt at høre. Hvad med dig, Karoline? Velkommen til også. Tak. Må jeg lige høre, hvordan er Philip med i sengen? Han er pissegod i sengen, altså jeg har bare brug for en ordentlig pik, ikke? Ja, godt. Glemmer det. Og så har vi Kim K. Hello, nice to meet you. Hvad har du på i dagens anledning? Well, today I'm wearing something from my new line. I designed this myself. I didn't produce it because I did that in Vietnam with all the poor people. But anyway, did you know I just lost my earring? It cost like $100,000, and I'm like so pissed. Oh like, my god, Kim, people are dying. I don't care. Like, if anyone sees it, tell me, because I really need that back. Hun skal bare ud. Jamen, det var jo dejligt. Perfekt. Tak til jer tre. Og tilbage til studiet. Velkommen tilbage. Velkommen tilbage. Fornemt arbejde, Lotte. Tak, Lotte. Tak, Lotte. En Tak, Lotte. krumbar kvinde. Krumbar. Super krumbar kvinde. Oh, really krumbar. Bruger det lidt forkert ord. Really krumbar. Vi holder en kort reklamepause, og så er vi tilbage med on a bit more sad note. Men det tager vi til den tid. Okay. Slim Pickles. En helt ny linje af pickles, baseret udelukkende på, ja, pickles, og så de lagret i vandet fra sild i vand. De her nye pickles, de hjælper dig i din hverdag, når du cykler så meget, som du gør. Hvordan vil du sige, at de forbedrer din hverdag?
Altså, jeg føler bare, at ja, man får bare så god energi, og man... ja, altså, det er bare perfekt. Altså, jeg kan ikke leve uden dem. Jeg kan cykle 10 km mere, end hvad jeg ellers kunne førhen, uden de der silly pickles der. Ja, og man kan også sige, at altså, nu er de jo med sild. Ja. Sildevand her, og der er jo masser af omega-3 i sild, og omega-3, det må man sige. Det gør i hvert fald 3 gode ting for sådan en cyklist som dig, ikke også? Det føler jeg i hvert fald. Og, det gør jeg. Ja. Kan du nævne 3 gode ting? Mere energi, længere og pænere hår. Det er også meget vigtigt, at man ser godt ud, når man cykler, synes jeg. Og så ellers, større muskler. Eller, ja, og nu bliver jeg nødt til at kommentere på noget, men man kan også se, hvordan fedtet det ligesom proportionerer sig helt fuldstændig, som det skal. Nå, ja, det hører jeg tit, ja. Det samler sig simpelthen det hører jeg tit. I Nordland. Lige præcis, ja, og så gør det ikke så ondt, når man sidder. Nej, i hvert fald her. Nu vi snakker om sild, ikke også? Har I nogensinde hørt om det her make-up brand, som det er 100%? Oi mateys, welcome back. Og en lidt trist note. En smagmagt-note. Ja, skal vi holde det? Se det. Vi kan. En smagmagt-note. En smagmagt-note af vores allesammens ven. Puster. Puster. Ej, jeg troede, du havde glemt. Nå, jeg er brust. Puster. Ja. Buster. Han døde. Ja, jo. Hvilket er en gavgalsk nyhed. Og det tror jeg, vi alle føler. Meget gavgalsk. Vi dedikerer 17 sekunder til. Og lige holde til Buster. Til Buster.